Paqua. Paqua. Åh, jeg ikke se. Det er bossen fra Act 2 i Perfect. Ja, det er nok. Fucking Apex. Ja. I can still fix you. I can make you work again. No more lies! She's right, she's an engineer. A really good one. You are, you're very good. This guy's also 100 followers. Says that. Let's go, Ross. Nice, man. You deserve it. Because I would not. Don't listen to him. What does Ross stream? Like singing, drawing. Singing? Yeah. You fucking singing? Knitting, weaving. What? You replaced me with the Turbo X2000, a pretentious French vacuum who can't even suck properly. Yep. Typical French. Okay, I'm out of here. See you later. Good luck. Er det boss fight der? Det tror jeg. First try. Kan vi kaste dem tilbage? Åh, vent her! Ja! Kan jeg sende dem tilbage her? Nej, nej, jeg sender dem tilbage. Jeg er over, okay. Over dig. Okay. Jeg er over dig. Okay, så sammen igen. Ja. Jeg løber op ovenpå. Åh, jeg kan ikke få... Jeg kan kun få fat på nogle af dem her. Måske op i dens hoved? Ja, ja, det var... Den fucked med det. Pas på, der er nogen af dem, der bliver. Åh, lad os se. Okay, så vi skal faktisk stille os der, fordi den sigter efter os, ikke? Nå, på den måde. Jo, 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 du har ret. Åh, den bliver så hurtigt. Åh ja, okay. Okay, okay. Fint. Ramt den ud. Okay, så lidt foran her. Okay. Ja, og så bare herude foran her. Lige præcis. Og så bare vent lidt med at suge dem op. Ja, til jeg kommer op. Yes. Okay. Og jeg har op med det samme. Yes. Kom, buddy. Yes. Bare tyk ud. Nice. Oh, okay. Okay. Okay, vi skal bare helt tilbage. Nope. Og så frem. Bare dash igennem, dash igennem. Dash tilbage. Har du gået? Okay, okay. Okay. Så er det bare det samme igen her foran. Ja. Au, jeg blev ramt af en, mand. Manke. Og den suger automatisk her. Ja. Nice. Åh. Okay. Au. Åh. Jeg kunne ikke komme op, mand. Vent, skal jeg have dig op? Nej, jeg ved det ikke. Jeg trykker bare E. Der er lige op igen. Okay. Færdig. Okay. Suck him up. Sucking. Aiming. Nice. Så skal vi have fat i den. Oh, you stopped. Yeah. Time to finish this. No, stop. They're not meant to be used that way. In the eyes. Suck his eyes out. Fucking spam, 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 spam. Try to kill us. Sorry, Matthew. Bro, this is fucked up. Nice. We have to find Rose before she leaves. Pænt drabeligt, det må man sige. Well, she must know something. I mean, she made these dolls. She made these? Yeah. Well, why did I made this. Like us? I don't know. Why didn't you tell me about them? Well, why would I? She's a kid. She plays with all kinds of stuff. Yeah, I suppose so. Well, come on, let's find her. Where are we? You should know. You would use this place. Ja, men ikke som fucking myre.
Plus, everything looks different. That's like some... Oh, okay. It's like some twisted version of reality. You didn't know up. Motherfucker. Look, didn't Rose, happen this guy. Rose, yo, kid. Honey. Hi, hoodlum. She can't hear us. Yeah, heal 100 Nidus. They're fucking nice. How are we gonna get over there now? I can help. What? Who's that? Who's that? I don't know. Over here. Identify yourself. I know the way. It's a hammer. Hej SMD. Alt vel her, mate. Håber også med dig. My cool friends. We used to be my cool friends. But that human locked us up in her toolbox and left. You mean May's toolbox? Yes, yes. That heartless woman. Do you know well, yeah. No, he doesn't. Anyway, I heard that heartless woman got a new job in town. Det er orden, nej, as we see, mate. Who cares about hobbies? Til år ses. I know the feeling. It's like burning alive, slowly. But look, Hammer, there's some rust remover spray in that tool cabinet. We can help save your friends, but only if you can get us to Rose over there. Okay, it's a deal. Pick me up. Okay. Now, go to that big door over there. Pull that nail out. We're gonna need it. Okay, here goes. Whoa! Where'd it That's go? That's not how it works. Just whistle. What? Really? Wow. Cool. Okay. We got a flying All right. nail and a talking hammer. You got a fucking nail and a talking hammer? A fucking nail. You got a fucking nail and a fucking hammer. Okay. Nail, Cody. I don't want my ah! Okay. Yo. That hammer on my don't worry, I know how to handle soon. Prøv at stop ved at slå mig. Last time you used that hammer, you smashed your own thumb. Okay, yeah, well. Du stop. But I'm in charge of the nail now. Okay, okay. Just be careful. Spørgsmålet er, hvad jeg skal kaste på. Skal vi ikke bare lade det ud af? Oh! Der var en af dem. Kan du komme over den der? Om jeg kommer over hvad? Den der. Ja. Åh, du skal næle den først der. You see it? Ja, I see it. Sådan. Oh, det er dig. Hvis du lader være med at slå på mig ind. Du skal have fat i den der på en eller anden måde. Nå, vi kan svinge på den. Meget flot. Ah, yikes. Hey, Maddie. Jeg har nu brugt 1050 danske kroner på at støtte min yndlingsstreamer, og nogen af mine, du skylder bare, jeg skylder to, mate. To be honest, jeg skylder to. Ah, hvordan fuck får jeg fat i den der? Nå, kan du ikke smide en nail over til mig? Jo. Ty. Jeg tror ikke, du kan det der. Det kan godt være, jeg kan der. Åh, oh, hvad? Jeg skal lige bruge den igen. Jeg kan også sætte nailen længere hen, hvis der er. Så er det nice. Tak for det, nu kan du bare hente den igen. 1050. Jeg skal have nyt 6 danske kroner new nail, for at støtte please. Min yndlingsstreamer. Ja. Nogen ville mene, du skylder en bajer. Jeg skylder så mange bajer, men det skider jeg på. Sådan der. Nu har du 2 nails. Let's go. Her. Hvordan får jeg den til at sidde, dog? Just run. Lige, jeg prøver lige noget. Ja. That's funny. Okay. Okay, okay. You ready for this? Oh. What doing here? Husk, du har 2 nails nu, by the way. Du kan have en til. Der er kun en på dig. Den er ikke ham der.
Sådan. Men hvad kan jeg bruge den til, dog? Skal du sætte de her to fast, så jeg skal komme op? Kan du sætte... Nå, ja, der er nedunder. Nedunder. Ned til mig. Kom ned til mig igen. Ah, yes. Okay, I see it. Okay. Hvad gør vi da? Kom da. Nice. Oh my head. Nice. Smash and dash. There are no relationships without challenges. Challenges make you grow. What is it with you? Can't you just leave us alone? When you face a challenge, you always learn something new. So, remember, when you hear this sound, follow it. Keep following it, and you will find the challenge you see. Okay. Right. Yeah. Ren hyggesyn fuldstændig. Fuldstændig. Couples challenge. Win or lose, you must do it together. Only win. No lose. No lose. All right, you want to give it a try? We haven't got time for this. Oh, are you afraid of losing? Me? Oh, no yeah, way. Du det. Bring it on. Oh, yeah, no bring way, it. Bring it on. Yeah. All right, hit Cody hammer. Okay, try. Your head, Cody. Oh, you won't beat me. I'm faster than a monk. My hammer's faster than that. Move. Too slow. Yes. Easy. One more down. Du er godt klar over, at du kun har scoret 2 point, ikke? Jeg ved ikke, hvordan jeg får et point. Det er fordi, du kommer ikke højt nok op, tror jeg. Det er umuligt. Du kan gøre det alt for hurtigt, jo. Let's go! Ja, du kunne gøre det alt for hurtigt, jo. Jeg kan nå at blive op. Lult. Jeg har prøvet at vinde herovre og holde din kæft. Oh. Wow. Ah, the sweet sounds of machinery. There's nothing better. Oh, du får ramt dig, mand. Nails, please. Hold on tight. Hit something. Ah, oh, there. Nice. Nice. Just gonna like nail them. Nail it. Nailed it. HV. 2 sekunder. Hej, Scorpion. Nej, Scorpion. Hey, Cody! Over here! Skal jeg komme over? Ja, yeah, I guess. What the heck is that? Looks like there's a switch for hammer in the middle. Okay. Okay.
Use hammer on the target to score. Okay, det er lidt svært for mig, det her. Ja, det tror jeg. Are better than your hand. You wish. Just you watch. That's right. Ah, det er umuligt for dig, det der. Fuldstændig. Sorry, hammer. Den der skal du vinde, ja. Okay. Det er fint. Så var der lidt til værd. Ja. For den anden, den var umulig for dig at vinde. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Nice. Go. Rum. Der er noget skal med jeg bare tilbage? Nej, jeg tror, du skal frem. Nej, jeg skal frem der. Jeg har sat en nail der, så du kan komme over på den anden side. Hvad kan jeg gøre her? Jeg tror måske bare, at jeg skal være længere. Okay. Frem måske? Hvordan er det? Det er umuligt. Prøv lige at... Vent lige, vent. Nå, jeg kan næle den. To sekunder. Kan jeg gøre sådan der? Hvad skal der så? Ja, det er fint. Den er okay. Fint faktisk der. Okay. Mega. Jeg skal bare... Ja, så skal du næle den der tæt på. Jeg skal være meget tæt på. Åh, jeg skal lige ja, have... Ja, der. Okay. Let's try this. Yep. Nice. Og så tager den tilbage. Okay. Okay. Sådan. Yes. Så skal det her. Nice one. Thank you. Jeg kan ikke gøre så meget her, tror jeg. Skal op på, jo, op på de runde der. Ah, yes. Ja. Hov, vent lige. Yes, fint. Jeg skal nok sætte den anden her. Jeg tror, der måske. Sure. Okay, jeg tror faktisk. Nice. Whee. Yep. Aha. Boom. One more nail. Pull it out. Så har du 3 nails. True. Let's go. Alright, hvad skal der ske her? Skal op på den der. Hvad skal jeg? Prøv at kigge frem. Den der? Yes. Okay. Den tror jeg, du skal over på. Og nu. Okay. Vi prøver igen. Prøv lige at gøre det igen. Ja. Må jeg lige se, hvad du... Okay, ja. Tak. Simla, tak for de 18 måneder. Må jeg sige noget? Fuck, jeg skal ikke køre på det der mere. Okay, der har jeg så 3 her, som jeg kan sætte i alle de små runde der. Ah. Der er en easter egg, du ikke vil forstå. Okay, det glæder jeg mig til. Du kan godt bare springe fuck, den første. Fuck, jeg har smidt snart 75 kopper din straf, men det rører dig fandme ikke. Eller til nummer 2, tror jeg. Fuck, det dårlige stil, seriøst. Sæt dig lige prins for random folk som mig, der ikke engang... Ja, så den over mig? Follower før jeg super skriver ses. Okay. Nej, vent. Nej, nu forstår jeg. Prøv lige at vente 2 sekunder. Ah! Ej, okay. Åh! Det er fordi, jeg kan ikke... Nå, jeg skal kigge på den, jeg vil hive tilbage. Jeg skal kigge på den. Prøv at se her, jeg tror, der kommer 2 væk her. Og så når du er på den ene væg, så skal jeg give okay, den anden okay, så giv mig bare nummer 2 der. Ja, yes. Men tak for det, simpelthen. Alright, så langt, så godt. Giv mig den yderste væg. Nej, den til venstre for mig. Og så giv mig den over mig. Ja, så skal jeg den til venstre for mig nu. Til venstre for dig? Ja, den der. Den du lige kiggede på. Nej, den til venstre for mig. Jeg tror ikke, jeg kan ikke tage det op. Jeg skal have væggen til at hoppe på wall.
På. Når den der. Ja, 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 ja. Og så den her. Okay. Og så kan du bare tage den der stolen. Ja. Og så oh, fuck. Oh, whipper. Sådan. Hey. Nice. You know, you two have pretty good teamwork. Vi gør det der bare igen. Nej, det behøver vi ikke. Okay. Mit kamera skiftede ikke, så jeg vidste ikke, hvor jeg skulle hen. No, what the fuck. Ja, du skal bare smadre det her. Thanks. Nice. Ja. Hey! Starten er det kedeligt, det bliver så meget sjovere. Okay, fedt. Cody, could use some extra force here. Yeah, use your fat body, you fucking fat fuck. All that work for nothing. Det er fedt hele vejen igennem. Det er, jeg synes allerede, det er sjovt. It motherfucker! Grimy tools! Hang in there, two bodies! We're coming to see you! Au! Jeg fik lidt... Shit, man. Jeg blev fucking nailed. Toolbox, stop playing hard to catch! You'll never get away with this, you stupid toolbox! Au. Hvad fanden skal vi gøre her? Kan du sætte den der fast på eller noget? Jeg kan ikke rigtig... Jeg tror, det er last life, vi så her. Prøv lige at se, om du kan sigte på noget dernede. Ah, det er her. Kan du se det der dernede? Au, det var da utroligt, mand. Skal vi bare hoppe over noget? Måske ikke. Men du kan ikke se noget dernede, du kan sex på. Nej, jeg kan ikke rigtig se noget udenbart. Sådan! Okay, jeg skal bare spamme det. Det giver bare ikke nogen mening. Hvad fanden skal jeg så gøre her? Prøv at få den op. Nej, jeg kan godt nå det, tror jeg. Ja. Nice. Okay, we get. Oh, nope. Thank you. He's getting away! Faster, babe, faster! I'm trying, but you're a bit heavy-headed. Okay, du skal sætte den der fast. Yes. Oh! Jeg er klar. Jeg er fandt nu. Jeg kom til at dash i stedet for... Alt muligt andet. Der. Og så herop. Klar. Yep. Vent. Den skal nails. Husk nu, jeg havde lige noget. Jeg røg ned. Nej. Alright, jeg er klar. Flyv. Hey, good one, Cody. Nå, du kan sætte den først, Anders. Ja. Nice. Jeg skal have level 3 lockdown her, tror jeg. Det kunne godt ligne. Okay, hvad skal der her? Han slår nok, så skal jeg sikkert slå en sådan eller du eller en flaske på vores. Ja, det er den nail. Den er nail. Der, hop over. Okay. Ja. Nice. Jeg fik den første. Yes. Nu er jeg fucked. Jeg siger bare fuck. Oi. Så er det vel den anden arm, I guess, eller hvad? Vi ser. Second stage. Oh, yikes. Second phase boss fight. Monk. Toolbox, crazy! Yeah! Next time, I'm buying a smaller one!
Åh, oh, det var hurtigt. Okay, okay, okay. Så kommer nok det samme som før. Ja, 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 ja. Ja. Nail it. Nail. Oj. Ah! Sorry. Sådan. Hej Simse. Ja, jeg skal nok tænde lyset. Jeg skal nok tænde lyset, Simse. Ja, get fucked, Toolbox. Åh! Oh. Hej, boys. Hej, Simse. Går det? Det går i hvert fald, man. Hvem med dig selv? Uh-oh. Åh, oh, dem kan jeg, springe i luften, dem der. Åh, oh, jeg skal derop og slå ja, den der. Ja. Jeg nailer den. Okay. Eller skal du skyde? Lige om, jamen, lige om lidt. Vi skal lige undvige først, tror jeg. Nå, oh, hop, ja, hop på den, hop på den. Nu. Okay, jeg ramte den to gange. Pas på. Oh, det bliver mindre og mindre. Jeg ved ikke, om jeg gør sådan. Au. Det er godt. Det er de samme, der har lavet spillet, som du. Åh, oh, what? Ej, jeg røg ned! Heldigvis er det her meget bedre. Hold da op. I'm back. Au. Så, sådan nu. Åh, oh, fuck! Ej. Åh! Oh. Jeg synes, det var virkelig pisskedeligt, Simse. Du må indrømme. Men jeg ved godt, jeg er en af de eneste. Jeg synes, det var et dårligt computerspil. Ah! Åh! Oh. Der er jeg lige enig. Hej, Aki, hvad så, man? Så, ja. Nice. Hey, look at them. Oh, wow. Jeg tænder lige lyset. Okay. Mm-hmm.